Jamen, jeg hedder Olivia, jeg kommer fra 2. L. Jeg hedder Anna, jeg kommer fra 2. L. Hvad er jeres opgave i forbindelse med forløbet Spor i Marsken? Vi er begge to dansere, så vi skal danse af turen. Vi laver den her performance til Vade Festivalen på Fanø. Hvad regner I med at få ud af dette forløb? Altså, få en god oplevelse ud af det og lære en masse nye ting i forhold til i hvert fald dans, for det er det, vi har lige nu. Så i performancen. Hvad kan folk forvente ved at tage ud og se jeres show? De kan vel forvente at få en oplevelse omkring Vadehavet. Meget med natur og måske altså forskellige ting, som de måske ikke har oplevet før. Så noget lidt noget nyt sådan, vil jeg sige.